Hej sammen, i dag skal vi lave en lifehacks video, som kommer til at gå ud på, eller jeg selvfølgelig, men det går ud på, at jeg forklarer jer nogle ting, som kommer til at være nogle tips og tricks til, hvordan man måske klarer tingene bedre, eller hvordan tingene holder bedre, eller hvordan man for eksempel hører musik højere, fordi at en mobil måske ikke hører særlig højt. Det har jeg også svar på. Jeg har masser af svar på, eller masse. Jeg har et par svar på spørgsmål, kan man godt sige. Det er ikke helt spørgsmål, fordi at jeg kan godt sige, at der er ikke blevet spurgt om noget. Det er som mig, der har sådan været inde og kigge på, hvad er der de her lifehacks, og hvad kan jeg tage med i den her video. Og jeg har ikke spurgt jer om noget, jeg har heller ikke spurgt mine venner om nogle lifehacks eller noget. Jeg har selv været inde og kigge på dem, og jeg har måske også set nogle videoer. Når ikke, altså, det er sådan set også det eneste, jeg sådan set har lavet, så der er ikke så meget andet. Så lad os komme i gang. Så den første ting, det er, som jeg forklarede i introen her, det er, at man starter med at tage sin telefon, og så sætter man musik på. Så skruer man, hvor højt man så gerne vil have den op, og stiller ned i glas. Jeg kunne desværre ikke vise det, fordi jeg jo filmer på min telefon, indtil jeg lige får mit kamera i gang, og glæder mig til det en dag kommer i gang. Skal jeg nok filme på det. Men det er altså sådan man får mere lyd, og det er ikke sådan den store lifehacks. Så næste ting, den kan jeg godt vise jer, så det gør jeg nu. Lifehacks, som jeg har på lige nu, den skulle altså hjælpe med at holde på den her parfume, som altså kommer til at holde. Jeg ved ikke hvor længe, jeg tror det er sådan cirka 12 timer eller sådan noget. Det er ret vildt. Men man kan altså, jeg tror også godt man kan bruge kokosolie, som jeg også har. Men jeg var ikke helt sikker, så jeg brugte altså bare lige vaseline, og jeg går ikke med jeg går ikke med parfume. Ja, det er det. Jeg går ikke med parfume, så jeg havde altså bare de der små prøver. Sorry. Så nu er vi altså nået til den sidste lifehacks. Det er mere beauty hacks, men jeg ved godt, det her det er intet. Det var 2 ting, jeg viste. Eller jeg viser sådan det. Men lad os se, om den virker. Jeg har ikke prøvet nogle af dem her før. Jo, den første havde jeg prøvet. Men ellers har jeg ikke prøvet nogen af dem. Så man kan godt kalde det tester. Hvis I vil have en 2'er, så skriv endelig nogle beauty hacks, eller på min Instagram, som det kommer til at stå i slutningen af videoen, som I simpelthen godt må gå ind og følge. For første gang i en video kan jeg altså gå ind og følge den, og så vil jeg altså komme, hvis der skal lave en Q&A eller sådan noget. Jeg ved godt, jeg ikke har så mange abonnenter, men jeg er selvfølgelig rigtig glad for dem, jeg har. Altså, det skal jeg godt. Så jeg starter egentlig med at tage sådan, eller finder min W7 mascara frem, og så lægger jeg egentlig bare et sådan tykt lag, sådan som mine vipper de bliver fyldt i. Ja. Og så tog jeg min puder, som er en Isadora. Ja, puder. Og så lagde jeg egentlig bare et ekstra lag mascara, og jeg havde klart, den her den virkede. Jeg har efter sådan lidt tør mascara fyldt i øjenvipper, altså det synes jeg virkelig. Så den her beauty hacks, som jeg lige har lavet med mine øjenvipper og min og puder og sådan. Den synes jeg klart virkede. Altså, prøv lige at se mine øjenvipper. Det har altså aldrig nogensinde været så fyldigt. Det synes jeg i hvert fald ikke. Det kan selvfølgelig også være mascaraen. Men det har altså ikke været så fyldigt før, og jeg synes klart, den virker. Det kunne jeg klart anbefale. Prøv den. Det synes jeg. Jeg synes altså, at alle de her ting, som jeg så har vist jer og sagt, dem synes jeg altså, I skal prøve, fordi at de virker klart. Det gør de. Skal jeg prøve det? Ja, den virker så ikke så meget, men det gør de andre, og den der med koppen og telefonen, det altså, den giver et meget, sådan det giver rigtig højtalet lyd, eller sådan højtalet lyd,
Og det synes jeg bare er mega godt. Altså, jeg håber rigtig meget, I kunne lide den her video. Jeg har nyt at lave den, og jeg ved godt, at den ikke blev så lang, eller så blev lang. Men jeg ved godt, at der ikke kom så meget indhold i den, når det er, altså jo, jeg snakkede meget, men der kom ikke så meget sådan visning i, og jeg havde ikke særlig mange, selvom jeg faktisk havde forventet, at jeg havde flere, men de gik i kok, så dem gad jeg ikke helt at vise. Så. Men hvis I har nogen, så skriv noget i kommentaren, og I må meget gerne skrive, om der skal være en, eller hvad den så skal hedde. Det skal være sådan en serie, jeg skal lave. Husk at følge mig på Instagram. Husk at like videoen selvfølgelig. Kommer det først. Husk at kommentere, om jeg skal lave 2 hvad den skal hedde, og alt det der, som jeg har sagt. Og husk at subscribe, det vil jeg blive så glad for. Altså sige, inden vi ses i min næste video. Hej hej.